Sådan, nu er det par 2, og det er de samme som før. Au! Ja, Jeg har stadig en tunge i røven, by the way. Nej! Det går allerede ned ad bakke der. jeg kan mærke, Ja, men det var jeg kan mærke, hvordan vi skal kalde den her episode sådan fun facts og hygge eller sådan noget. Jeg tror, hvad vi skal kalde den kaos. Ja, Kaos. Bare kaos. Det er kaos, især fordi, at Andreas... ja, mest på grund af mig. Det er bare, grunden er bare Andreas, ikke noget mere, det er bare kun Andreas. Burde vi egentlig ikke give den her en intro? Nej. Nej, det er del 2. Man behøver ikke en intro til en del 2. Og ikke når det er sådan et kvarter siden, de har set vores video. Hvad tror I, der sker, når man Studerende er på? orgasmer. Hvad? What? Hvad? Hvordan? Hvor og hvordan? Hvad? Skal jeg forklare? Nej. Okay. Orgasmer er en meget naturlig ting. Og okay. noget vi alle har brug for i ny og næ. Nå, jeg tror, det Men for nogen er en orgasme lig med døden. I hvert fald i dyreverdenen. Fordi når en hanhonningbi får sin orgasme, eksploderer hans testikler. Fuck, hvor nice. Ouch. Og hans penis bliver revet af. Fuck, hvor Og han Ouch. falder ned på jorden og dør. Not so nice. Fuck, hvor Gotcha. nice. Hvorfor er jeg ikke en bi? What the fuck? Så havde du været død, da du var 9, men hvad? Hvis jeg overhovedet var i live så lang tid. ah. 10. Okay. Prøv at se, Jan. Kan I høre det her? Jeg Kan I høre det her, synes, Jan vi skal Panda? se porno. Kan du høre det, Jan Panda? Kalder mig pruttepandaen. De kalder mig brudtebandagen for helvede, Andreas. På et eller andet tidspunkt, ikke, så må jeg skrive alle de der alias, der jeg giver folk ned. Og så vi bare kan sådan... Ja. Hold da burde du. kæft. En eller anden fucking kæmpe linje på en eller anden. Og så Hold da bare sådan op, hvor stegen. Hvad? En rask og kønsmodig mand producerer cirka 1000 sædceller i sekundet. fuck, hvor nice. Jamen, så producerer Stein nok 99. 69. Så er det cirka. Han er bare alt andet producerer- rask. Ja. Den producerer 20.000 gange så meget, som den siger. Men var det ikke også i gennemsnit? Sved er Så det er faktisk lugtfrit. muligt. Svedlugten opstår, når bakterierne på vores hud blander sig med vores sved. Fuck, hvor Nice. nice. Det sveder også bare vand. 10 kroner til den, der kan slå den bedste bøvs. Og så skal det drikke vand. Jeg giver allerede op, det gør jeg ikke. 4, Jeg 3, ved. 2, 1. Det tæller ikke. 3, 2, 1, Hold da op. Men også sådan... Lad mig lige tale. Lad mig tale for helvede. Er der nogen på jeres... i dit ansigt, når du... Emilie, luk op. Er der nogen på jeres- der har sådan en Fuck, hvor er du grim. Ligesom min fremtid. Nå, er der nogen på jeres klasse, der har sådan en mærkelig fetish med et eller andet? Ja, Mikkel. Nej. Hvad? What? Nå, men der er en fra min klasse, han kan godt lide at røre ens ører. Oh, What the fuck? hvor tit rører han ører. Ja, What? tit. Emilie, hvorfor siger du same? Hvorfor siger du tit? Hvad? Hvorfor siger Emilie same? Det har jeg ikke gjort. Hvad snakker du om? Kan du godt lide at Nej, røre ører? det har jeg aldrig nogensinde sagt, Mikkel. Same. Mikkel, Same. What? Same. du kan godt finde din støvsuger frem. Okay. Den skal tabe os cirka 100 hår om dagen. Ad! Mig Sgu nu da din mor. derfor, det er, at jeg er skaldet. Så er det sgu da derfor, jeg hele tiden har hår i munden, for fanden. Nej, det er sgu da mit hår, din røv. Ja, What the lige fuck? præcis. Hvorfor har Hvad du... laver Hvad har du I, hvis lavet du med? får hendes hår i munden på den Han måde? spiser mit hår. Ja, nu Nom, nu nom, må jeg nom. godt... Jeg bare Nu har hendes I, nu har I taget en ild. Nu må jeg godt lige uddybe. Ej, Nej. Hvor kommer det hår fra? et hår. Det er faktisk det, jeg godt kan lide. Jeg kan godt lide bare at sætte tyk på hendes hovedbund. What the Ej, fuck? føj for Ej, helvede. hvor Det er godt nok en underlig king, det der. Fuck, hvor nice! Kvinders hjerter slår hurtigere end mænds. Fuck, hvor nice. Er derfor, det vi godt hører. eller dårligt? Det er derfor, jeg dør lige om lidt. Hjertestop. Det slog så hurtigt, at det fucking eksploderer. Woo! Det er simpelthen til Kvinder at ikke? dør hurtigere end mænd. Det er simpelthen Derfor dør mænd. Hvorfor? Et gennemsnitligt barn på 4 år spørger omkring 150 gange på en dag. Om hvad? Hvad spørger de om? Spørg bare mig et Jeg eller vil andet. vide, hvad de spørger om!
Jeg tror bare, det var sådan en gennemsnitsspørger, altså. Du er født med en fremtid. Der er der mig. Vinder blinker i gennemsnit en halv gang mere end... Jeg tror, Emilie, hun har muted mig. Nico, så du er fucking Nej, spiller. det gør jeg ikke. Jeg gider bare ikke Nej. snakke med dig. Hvorfor siger du så, at der ikke er nogen, der har nogen fremtid? Det er umuligt, at nys mænds Hvad? øjne er lukket. Hvad siger I? Jeg tror, de mener åben. Nej, jeg sidder og kigger på jer. Forståeligt. Ej, hvor er du klam. Andreas. That's what she said. Okay, jeg tænker, nu laver vi lige noget mindre kaos. What the Oliver. fuck? Et host er mindre eksplosion, hvor luft flytter sig med mere end 100 km i timen. Så når jeg hoster, så... Andreas, du ødelagde det hele nu. Er der vi nogen se, af hvem jer, der der er først kan sådan en kaste op? rigtig 12 Ja! Nej, det skal vi ikke. Han bare... Jeg tænker, 30 vilde facts, Hey, som guys. tager pusen fra dig. Nej, Vi gider ikke høre om din facts mere, det bliver kedeligt. du er kedelig. Det er som din fremtid. What? Okay. Men Er du Nico, deprimeret, den er Nikolaj? okay. Den er fin nok første gang at sige, ligesom din fremtid. Men når du har brugt den sådan 3 gange. Jeg bruger bare din fremtid. rigtig Fremtid. meget. Jeg bruger bare din Der er ikke fremtid. meget at bruge så egentlig, altså. Nej, Hvis du bruger Han min prøver at fremtid, sige, fuck. at han abuser din fremtid. Fuck, der er ikke så meget abuse. Men nu hvis man ikke har sin Præcis, det fremtid. er derfor, jeg undrer mig. Ja, præcis. Jeg skal altså slå en prut. Så brudt. Så slår om prut for helvede. Der er en panda, Jamen, jeg er og ikke en panda. bevis, at piger godt kan bruge det. Nej, men det kan de ikke. men det kan de. For ellers Nej, får jeg vi, ikke vi, hørt suger, rimelig nej, hurtigt. vi suger dem sådan op igennem røvhullet, op Ej, hvor er I igennem ulækre. tarmsystemet, og så bøvser vi i stedet for. Men Ej, hvor er I folk ulækre. lytter på det. What the fuck? Nico, Du jeg er er klar over, at der er ret sådan sikker på, nogle lortepartikler i dem, ikke? Så I bøvser Ja, lort. jamen jeg siger bare, Ja, at hun lige kom på det der så hurtigt. Hvorfor er det klamt? Det skulle da ikke noget, jeg kom på, Altså, din idiot. Hver gang jeg starter det op, så kommer jeg da også på dine navne. Det er sådan lidt de samme navne, jeg tager hver gang. Men altså, fuck det. Skal jeg nu kaldes fucking skrivelam hele tiden? Ja, jeg tror faktisk, jeg kalder jeg dig E-Rape Kid. I stedet for skrive. Ja. Fuck, man. Vi har allerede filmet i sådan 22 minutter. Ja. Nej. Jo, så Nej. hvor mange subs skal man have, før man tjener på YouTube? 38,5. Skal man have 1000? Ja, man skal Ja, Ja. fordi det er der, du kan Ja, begynde at få ads på Vi kommer videoen. jo ikke til at tjene på det her. Planen med det var Nej, ikke at det er tjene. du for helvede, det er heller ikke det, der Nej, er nej, planen. nej, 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 men det var bare rent spørgsmål. Der er din fucking spørgsmål, din lille lortedreng, Nej, altså. jeg tror faktisk, jeg har... Det har tjent 20 kroner. Det lyder sindssygt. Hvad? 20 Tjene kroner. 20 kroner. Når vi tjener 2 kroner på en video, så kan vi snakke om, at vi er the shit, altså. Ja, Så kan fuck. And jeg- PewDiePie Så level. kan, Så vi er helt så heroppe. kan Stein få lov til jeg at tror ærligt talt, PewDiePie ikke tjener så meget. Jeg tror, Mr. Beast tjener mere. Det tror jeg også. Ja, det gør han. Vi har flere viewers. PewDiePie er bare blevet... Han meme, får at man- generelt Jamen, flere views. PewDiePie, grunden til, at han fik så mange... Hvorfor fik han så mange subs? Han får kun 6 visninger på hver video. Lad lige være med fucking e-rape. Det gør jeg altså heller ikke. Jo, du Det var gør. ikke mig. Nej, det var ikke mig. Jo, for du var den eneste, der sagde noget udover mig. Nej, men det var min Men kat. hvordan blev han så kendt? Hvad sin kat? PewDiePie, jeg er rimelig sikker på, at det er, fordi det blev sådan en fucking meme, at man skulle bare subscribe til ham. Jamen, but how? Fordi han får ikke særlig mange views. Han får stadig 5 millioner views på en video. Ja, og Mr. Beast, han får... Han får cirka 25 millioner views på en video, Mr. Beast. En af mine venner, han sad og kiggede på sådan noget YouTube-analyse med ting. Så stod der, at han ville blive den første billionær på YouTube. Det er heller ikke muligt. Det er nok, vidste I godt, at Elon Musk er blevet den rigeste mand i verden? Ja, Ja. og Han har hvordan? 1 milliard mere end Jeff Bezos. Så. Bezos. For skallepanden. Folk ved, hvad jeg mener. Ægget, Johannes. Hvem har en fugl? Det har vi ikke. Ja, det Ja, jeg... Kan du ikke passe din... Hallo, Hvad hedder vidste din I fugl? godt, at det er fredag i dag? Ja, Ja.
Det er sådan Bare lige virkelig sige det nice. På et eller andet tidspunkt, så må vi lave face reveal på din fugle. Selvom at, det kommer nok ikke til at ske. Face reveal på min Ja, Hvorfor er det spændende? god point. 100 subs, så gør det. Ja. Så får I min Tal jer derude 100 subs, så gør Daniel det. 100 subs. 100.000 subs, så får jeg face reveal på mig. 1 million, så kommer den. 100 millioner, så kommer der face reveal. Men Andreas, Der stod faktisk Mr. Beast i 2021, så vil han få 100 millioner subs. Jeg tror også, han får. Andreas, Og i 2025 vil han have 100 millioner subs. Eller var det 1000 millioner subs? En billion. Altså, der skal også være viewers nok på YouTube til det. Vi er 7 milliarder mennesker i verden, ikke? Det svarer til hver 7. person til YouTube. Det passer op, Andreas. Den har jeg særlig at tro på. Nej, det har jeg ikke. Anders, Det har jeg. Hvad så der? jeg synes, vi skal lave et face reveal på din mor. På min Descartes. Hvad er det, Jeg har lavet face reveal på den. Kunne det ikke være sjovt, hvis du bare lavede en titel? Face reveal på mit dickhead. Oh my Hvad? god. Face reveal, men det er min pick. Face reveal på min Dick reveal. Og så skal... det kan vi... Så skal man gøre sådan noget, så skal det også være, så skal Emilia dick review, så skal sådan udvide om der hvem, så skal hun fuck. Så ranker hun alle indtil videre. Er der Ja, nogen, hun der har en der kat? var nogen, der har hvad? Har en kat? Jeg har ikke nogen kat. Jeg tænker, at vi fra nu af står ved at snakke i mund på hinanden. Jeg har en hund. Ja, det kan vi ikke bruge. Det har jeg også. Det har jeg også. Jeg skal bruge en kat. Hvorfor? Hvis jeg kan tage emoji cat reveal, hvor det er en kat, fordi hvis man skriver sådan en emoji på sociale medier, så er det meningen, man snakker om en pussy, så hvis vi lavede sådan, så kunne det være, at folk forstod det som en pussy reveal, og så kunne vi ligesom bruge Emilia en kat, så kunne vi bare, Stonks. Altså, Hvorfor tænker ja. Jeg tror bare, at så vil folk blive fucking sure. Hey, vi forventede en fisse. Hvorfor ser vi en Hallo, kat? jeg har et spørgsmål. Det er et spørgsmål til Andreas. Okay, fyr. Hvorfor skød Hitler sig selv? Fordi gasregn. Han så din mor! Nå, Det fandme også lige det hver gang. Jeg kan fandme godt forstå. Okay. Din mor Guys, er jeg tror så... måske- Ham der dræbte Hitler er altså mit store idol. Guys, det lyder som, der kommer en ny PogChamp på Jeg må sige, Twitch. Ja, De her- PogChamp er blevet fucking bandet. ja. De laver en ny version. hvad står Hallo, Poggers for, eller Pog, eller... Mikkel, Hvad? din mor er så fed. Hun er ligesom Fakta. Det tager kun 5 minutter. Hvad har det med fedme at gøre, må jeg spørge? Nå, men også Daniel, Ja. det er selvfølgelig, hvorfor Pog... Det tager Daniel. mig aldrig 5 minutter, fordi hun er så fucking tyk. Hvorfor er alle kvinders bryster Daniel. bliver større under Fordi graviditet? at de skal være klar til mælk, din fucking idiotiske møg. Så tager jeg, Emilie. Du skal heller ikke få en vandet. Daniel, ved du, hvorfor PogChamp blev bandet? Ja, Eller hvorfor? de fjerner det? Fordi at ham der er ansigtet til PogChamp, han havde skrevet et eller andet dumt på Twitter. Han har skrevet noget med, at han støttede det der Capitol Hill Ja, præcis. terrorism. Hvad står på, hvad betyder Pog? Det betyder skinke. Altså, Nutid og datid. Din mor er fed for altid. Den var faktisk Det var god. godt at gøre. Holy shit. Men jeg vil sige, at jeg Hallo, tror ikke så meget med min mor, for jeg tror måske, hun ser de her videoer. Men det er kun måske, jeg er ikke sikker, men jeg tror måske, hun Ej, men jeg mener det jo ikke, det er jo bare... Din mor eller min mor? min. Hallo, Nikolaj. Nikolaj. Det er mit navn. Ja, din mor er ligesom Netto, hurtig og billig. Så Katrine derude, hvis du ser den her video, så kan jeg lige sige, at Emilie bor på... Emilie Strasse. Hvad? Altså, Er du vi har... Stein? Den her, den er 14 minutter igen. Vi er snart nødt til at lave en episode. Det er en Stein. 3! En del 3! Stein! Vi Nej, fortsætter! nu går jeg altså. Nu vil jeg godt ud og sige. Daniel prøver at sige noget, jeg kan ikke høre. Og guys, hold lige kæft. Din mor er ligesom nære. En fejl for samfundet. Ej, Jeg tror, du dissede nære mere, end du dissede din mor. din mor er så grim, at Freddy Krueger får mareridt om hende. Den er god, den der. Den er god. Men det er Din mor er så fed, at hun køber tamponer i Tæppeland!
Det er jo bare ulækkert. Shit, mand. Okay, jeg tænker, at nu stopper vi den her del, og så laver vi en del 3 lige om lidt. Så Vi kan sige farvel, og vi ses lige om lidt. Ja. Hej hej! Ja, men vi ses om lidt. Hej.